ødelagde du det jo. Hey, nu dør det jo. Krafthelvede, Henning. Nu er det da ikke mere. Nå, det bliver Henning, han lige har ødelagt det. Nu begynder olien at brænde. Værsgo. Så har I en afstand, der hedder 8 meter. Det er cirka her. Vent. Er det her ikke 8 meter? Kom nu og film det. Jeg sagde 8 meter. Det skulle altså også vente det her. Nu er der rigtig spændende. Det er 8 meter. Det skulle kun 4. Nu skal det ind med skraldebund. Så er der gået ild i olien, og så ser mor, der er ild i olien, og så vil mor til at slukke ilden med vand. 10 meter. Hvor det står jo 10 meter væk fra vand. Nu skal jeg. Ja, den er ikke langt nok, Kenny. Jeg fandme film. Den er lige foran. Det var også en miniatur. Hvor det så vildt ud. Nu får vandballonerne bruges. Hvad? Søren. Vandballonerne. For satan da. Og I må ikke komme tættere på den her. Gå herhen, herhen. Det bliver sgu ved. Jeg laver ild. Der er den må ikke hente. Kæft, hvor er det? Du er heldig. Det var mig prøve. Ja, han kører. Jeg er målmand. Er du målmand? Hvad så? Det er der ikke nogen tvivl. Er der noget, der duer? Kasper! Andenhullet! Har I fri nu, Berg? Hvad på det vand? Vent nu lige lidt. Kan da godt lige se, jeg var der. Tag den der. Hvad på det vand? Jeg skal lige filme.